De fucking lyder, du er færdig! Nej, tilgiver! Ah, færdig hold. Lad være! Politiet kommer! Tag sammen! Lad os lige sætte os derovre. Så kom. Fucking bøsser, vent til vi står, hvor kommer. Hallo, Bandebeer? Ja, Janelle. Har du fundet dem? Ja, de der 2 bøsser, de er her. Carlsberg. Okay. Okay, fint, når vi kommer nu. Bare bliv ved med at følge efter dem. Kør. Kør til Carlsberg nu. Kom. Ses. Bill, jeg har tænkt på noget, jeg har fået nok nu. Hvad har du fået nok Vi ødelægger vores liv med det her. Hvor skal vi slå folk ned på gaden? Tænk på din søn, Abdi. Wallah, helt glemt ham Hvad fanden skal han leve af? Hvad? Ja, Wallah, helt glemt ham der. Skal han lege alene ude på gaden? Skal han ende som dig? Nej, han skal ikke ende som mig. Lad os starte noget nyt. Jeg skal glemme alt det her liv. Lad os starte noget nyt. Hvordan skal vi starte noget nyt? Bare sådan der. Vi åbner en kiosk, køber en kiosk, færdig arbejde. Hvad siger du? Jeg er frisk. Hvad med din kone? Ja, hun kommer også med. Så kom. Rengøringsdag. Så kom. Det er nu. Bang. Start et nyt liv. Altså, vent. Min mamma ringer. 2 sekunder. Skynd dig lige. Ja. Skynd dig lige. Ja, 2 sekunder. Ind med dig, din lyder! Nej! Ind med ham. Nej! Er du vågen? Kom. Lov til. De fucking rotte, hvad er der med dig? Hvad? Godt lide det der, hva'? Nej! Hurtigt! Nej, Lasse, vent og se, hvad der sker. Nej! Fucking hund! Fucking hund! Hvad er det der? Hold. Hallo, Heiner. Jeg kommer hen til dig nu. Ja, men jeg kan ikke sige det her over telefonen. Ja. Jeg kommer nu. Selvfølgelig, er du ikke her? Er der sket noget? Så ringer efter nogen? Nej, klart nu. Hvad skete der? Det var ham der, Junet, ham der... Har vi slået ned derovre? Ja, Carlsberg, husk det? Ja. Ham der, han fucking henter sin bror, han jumper efter ham. Jeg vent med ham, så var du væk. Hvor tog de derhen? De henter den der vogn. Fucking, men begge brødre med fucking 4 timer, jeg var der. Hvorfor kom vi ind over og slås med ham? Jeg kan ikke huske det. Kan du ikke huske den der, hvor du kigger fucking skæver på mig? Han har fucking ballet med søsteren. Var det... Lad os finde ham nu, kom. Nej, man. Fuck det der. Lad os stoppe med det der. Det er nok. Nej, man. Vi skal opføre os ordentligt nu. Vi bliver nødt til at åbne det. Bare kom, jeg tager dem til ambulance, kom. Hallo. Jeg har dig. Ja, du kommer klokken 4, ikke? Jeg kan huske, du skal være der til klokken 10. Ja. Jeg kan finde så. Bare kom så. Vi ses.